Leo og jeg skal en tur til Sverige. Vi skal til Øland, og vi kører her i september-oktober og er afsted i 14 dage. Vi kørte fra Dalby og over til Sverige. Vi kørte over broen, og vi kørte mod vores første stop, som var i en lille campingplads, som hedder Langasjønes. Der lå vi i et par dage. Vi havde et fantastisk vejr. Vi nød begge to en dejlig tur. Da vi havde været et par dage i Langasjønes, så kørte vi videre mod Kalmar. Vi lå på Kalmar campingplads, hvor der var nem adgang til byen. Jeg var en tur på Kalmar Slot. Det var en fantastisk oplevelse. Det var et fantastisk slot. Det lå rigtig, rigtig lækkert lige ud til vandet. Der var mange smukke ting at kigge på. Efter at have været en tur rundt på slottet, så gik jeg en tur udenom for at se. Og det var jo et fantastisk vejr, så det var jo helt vidunderligt. Jeg gik derefter en tur ind i byen, en tur forbi domkirken og videre rundt i byen. Dagen efter tog jeg cyklen ind, og der stødte jeg på de her fantastiske, flotte sandskulpturer, som der har været en konkurrence rundt derovre. I den gamle bydel er der rigtig mange gamle fine huse, så det var ret spændende at cykle rundt der. De var meget lave, og nogle hyggelige små baggårde var der på nogle af dem. Det lignede små huse fra Emil fra Lønneberg. Og der var lidt aftenhygge. Efter Kalmar, så går turen over Ølandsbroen og over til Øland. Det var lige blevet en lille smule regn, men det var ikke mere end hvad viskerne kunne klare. På Øland fandt vi en åben campingplads. Den var der ikke ret mange af. Så vi parkerede på den og var der et stykke tid. Vi kørte rundt, og der var kun den campingplads åben faktisk. Så vi kørte rundt der. Vi brugte et par dage. Det var ret spændende.
hund, der nyder. Og en fantastisk solnedgang havde vi. Det var nemt at få plads. Endnu en by med gamle huse. Dem var der en del af derovre. Så kom vi til Carl Gustaf den 10. mur, som går tværs over hele øen. Derefter kom vi til Lange Jan, som er det sydligste punkt på øen. Efter en tur på 200-300 tappetin, så var jeg på toppen. Der var en fantastisk udsigt deroppe fra. Torpsborg er en meget stor borg, der ligger der. Der er ikke så fantastisk meget at se, men lidt spændende er det jo altid at gå rundt der. En dame, der lige stod og bagte en lille stykke brød, som jeg fik med lækker honning på. Så ellers var det bare at gå en tur rundt der, inden turen gik videre. Så er de typiske møller, der er rigtig mange af på Øland. Det er et flot syn, når de står der. De er pæne og velholdte, de fleste af dem. Vi kørte mod nord på øen. Der kom vi så til Lange Erik, hvor der var det skønneste vejr. Gik en tur rundt der. Det var lukket. Det var ikke mulighed at komme op og se udsigten oppefra. Derefter kørte vi mod Raugerne, der lå. Der vil jeg sige, der kom jeg ud på noget af en køretur ud over markerne, men vi fandt Raugerne. Derefter var der den smukkeste tur sydover ned mod broen. Det var kun en jordvej, men det var en helt fantastisk tur. Jeg kunne liste lidt rundt, men det var en smuk tur. Derefter kom vi lige forbi Borgholm Slot, men vi var på vej tilbage til fastlandet. Vi skulle tilbage til campingpladsen i Kalmar, hvor vi igen skulle lige slappe af et par dage. Har mødt Leo, en lille ven, som meget gerne ville hen og deltage i hans aftensmad.